til en værdi af 210 kroner. Luk dig lidt. Jeg sidder sådan der. Ja, vi skal se. Du skal fjedre i ryggen, Kim. Ja, ja. Og det gør ikke noget. Bare roligt. Jeg skal bare lige ramme sådan der. Må vi lige se? Okay, så på de der Tillykke med det, Kim. 210 kroner, altså. Helt ærligt. Det skal da udmærket. Du skal ikke være fingre, Jan. Den kommer helt sikkert til at mærkes. Gjorde det ondt i hånden, Jan? Lidt. Men ikke så meget det. Nu lugter den lort. Der er røvskæg på. Ej, for jeg har lige studeret mig med næste. Så skal vi lige se, hvad han har fået. Plus 40 kroner. Nej, 80. Ja. Nå, plus 80, ja, det er rigtigt.